Velkommen til Findway, appen, som gør det sjovt og nemt at lære historien lige der, hvor man bor. Tænk på Findway som din personlige tidsmaskine. Når du går igennem din by, vil du støde på QR-koder placeret ved historiske steder. Det kunne være alt fra gamle bygninger til monumenter eller en park. Når du scanner QR-koden med din telefon, starter lydfortællingen, der transporterer dig tilbage i tiden. Hver historie er omhyggeligt udvalgt og formidlet som et lydspil, hvor du hører stemmer og lydeffekter, der bringer fortiden til live. Forestil dig at høre en dramatisk begivenhed lige på det sted, du står. Eller opdager en berømt person har vandret på de samme gader som dig. Det er ikke kun en historie, det er en følelseladet oplevelse, der giver dybere bånd til de steder, vi ofte tager for givet. Findways mission gør læring og lokalhistorie spændende og tilgængelig for mennesker i alle aldre. Det er for skoleklasser på udflugt, familier på søndagsture eller nysgerrige sjæle, der elsker at udforske på egen hånd. Ved brug af lyd gør vi historien tilgængelig, også for dem, der måske ikke læser så godt, og for små børn, hvilket gør det til en individuel oplevelse for hele familien. Og når du er færdig med at lytte til en historie, hvis du ønsker at udforske mere, tilbyder Findway dig et kort på din telefon, der viser andre interessesteder i nærheden. Det kan være historiske steder, men også lokale butikker og caféer, som du måske ikke vidste fandtes. Denne del af appen er designet til at hjælpe med at støtte lokale virksomheder ved at øge deres synlighed. Men den venter med at vise dig mulighederne til du er klar og går videre fra historien. Med Findway kan du dykke ned i fortiden, forstå nutiden og måske endda finde din yndlingsbutik eller café i processen. Det er mere end bare en app. Det er en ny måde at opleve din by på, en måde at forbinde fortiden med nutiden på en respektfuld og engageret måde.